mit navn er Signe Duvander. Min mand Aron og jeg er ejere af byens bager Broby. Bageriet har eksisteret i over 110 år og har været i min families eje siden 1986. Med os selv er vi 6 svende, der tilsammen har næsten 150 års erfaring. Vi elsker og respekterer vores fag og foretrækker at lave opskrifterne fra bunden med gode råvarer og masser af kvalitet. Vi har altid et meget bredt og varierende sortiment, både inden for bageri og konditori. Vores brede sortiment opretholdes i høj grad af, at vi hver dag leverer frisk brød til institutioner, virksomheder og butikker på Fyn. Vi er også leveringsdygtige i specialopgaver som festkager og kransekage, da jeg er uddannet fra Odense Marcipan som både bryllupskagedesigner og kransekagemester. Hos os går man aldrig forgæves, da vi kun har 2 lukkedage om året. Første juledag og nytårsdag. Vi er altid klar til at give tilbud på leveringsaftaler eller enkeltleveringer. Allermest glæder vi og vores søde butikspiger os dog til at byde jer velkommen i vores flotte butik.